Lægehuset, goddag. Hvad kan jeg hjælpe dem med? Altså, hvis lægen har ordineret Cipramil, så er det nok meningen, du skal tage dem, ikke? Hvis ikke du tager det, du er blevet ordineret, så ved du godt, du kan miste dine dagpenge. Ja, Kirsten. Hej, Kirsten. Nå, Kirsten, det er godt at se dig. Hvad kan jeg så gøre for dig i dag? Ja, se, grunden til, at jeg kom, er fordi, jeg er så træt. Jeg er meget mere træt, end jeg plejer at være. Og jeg har problemer med at sove, og jeg er træt selv, når jeg har sovet. Ja, så ja. Ja, søvn er jo vigtig. Men træthed er jo mange ting. Jeg er jo nødt til lige desværre at stille dig nogle spørgsmål her, så... Oplever du her i den seneste tid, at du har været mindre interesseret i tilværelsen, end du plejer? Ja, det gør jeg faktisk. Okay, er der noget, du går rundt og bebrejder dig selv? Ja. Jeg var ikke så sød ved min mand. Under hans sygdom. Og sidste tid, han levede. Åh, nej. Det er da rigtigt. Han døde jo for nylig. Det er rigtig ked af at høre. Har du så i den her periode tænkt mere over døden, end du plejer? Ja, det har jeg faktisk. Nogle dage tænker jeg, at det havde måske været bedre, om det var mig, der var væk. Min mand havde meget tættere forhold til børnene. Hvor mange dage siden er det, at han... 15 dage. 15 dage? Nå nej, det er jo ikke ret meget. Men faktisk, ifølge statens forskrifter, så er 15 dage en dag længere, end hvad de mener, at dine symptomer må vare. En dag længere? Men hvad mener du? Ja, altså ifølge de her nye regler, det er en liste, som jeg er nødt til at bruge af staten, så har du faktisk 4 ud af 10 symptomer på en depression, som jeg faktisk skal indberette i din journal og også til sundhed.dk. Nej, du må ikke indberette det. Kan vi ikke bare glemme det? Jeg skal jo faktisk indberette det, ellers så kan jeg jo få en bødestraf. Nej dog. Ej, vil du ikke godt lade være? Hvis du insisterer på det, så lad os glemme det den her ene gang, selvfølgelig grundet dine sørgelige omstændigheder. Nej, selvfølgelig skal du indberette det. Du skal gøre det, du skal. Jeg kender bare ikke reglerne. Okay, så indberetter jeg det. Ja, hallo, det er Kirsten Hansen. Goddag, Kirsten. Jeg ringer fra Glad Forsikring. Kan det passe, at du har søgt om at forny din livsforsikring? Ja, det har jeg. Ja, ifølge de nye indberetninger, vi netop har fået fra din læge, så kan vi desværre alligevel ikke forsikre dig. Det vil have fået oplyst, at du har fået en diagnose på en depression. Ja, vi er ked af det, men vi håber, du forstår. Det kan jeg da ikke mene. Ja, farvel igen.